dag vil jeg godt lave en video om, hvad jeg laver, før jeg skal i skole. Det første, jeg laver, det er nok måske sidde og læse lidt i den her bog. Ja, det er sådan en Bøgen Piket-bog. Og jeg er lige blevet færdig med den. Og så sidder jeg nogle gange bare og leger lidt med min kat, Leo. Han sidder her, hvor jeg kan vise ham. Ja, nu har jeg lige løbet. Der. Og ja, der er sådan en ur, der ringer. Jeg satte det til. Det her ur ringer, der jeg smutter. Og ja, nu ved jeg så ikke rigtig, hvad jeg skal lave. Men jeg tænkte, at vi kunne kigge på nogle af de ting, jeg har hernede. Som jeg på. Vi har en af mine malerier. Her, det er et agtigt maleri af Danmark. Ja, det er ikke kommet op at hænge endnu. Men jeg ved så ikke helt med det. Vi kan prøve at lege lidt med Leo. Nu har jeg taget den her pind, tingest, og den er han helt vild med. Så jeg sætter lige. Okay, der væltede han lige kameraet, fordi han hoppede op i det. Men I kan se ham lige her. Lige her, så sød og sej. Nu går han hen til mig. Bagdel. Sød og sej. Så sød og sej. Nu bruger han at lege med kameraet. Nå, så har vi faktisk også sådan en her.